Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag så skal vi til en squishy. Og nu skal jeg lige trække det kort. Jeg har blandet den bare for lige. Nu trækker jeg et kort. Se, der stod ikke noget på. Gælder mig til der står måne. Altså en til. Og creeper. En til. Og Rooney. Hvad er hun med? Nå, det er en computer. En større tegner. Nej, jeg har ikke nogen søster, for jeg er dum i hovedet. Godt. Jeg glemmer hele tiden, at jeg ikke har en søster. Okay, det første her, det med Rooney. Og den synes jeg, der er pisse stor. Nu kommer denne her. Og det her, det er en mob. Det her, det er en enderman på Minecraft. Ja, den er også pissegod. Og det her, vi kommer til Creeper, den spejlende, synes jeg. Okay, nu vi kommer til, ja, den der har vi fået. Ej, den lukker lidt. Men den her, den er også pissegod. Bare så jeg ved, hun er orange, men jeg har bare tegnet det i. Lad os se den her. Det er tegn. Okay, det her det er computer. Velkommen til morgen. Den er sgu flot. Min mor har lavet den. Ønsker I kunne prøve den derude? Jeg bor i Lånum. Lånum Spejl 39. I må komme hjem og besøge mig. Det må jeg gerne. Men jeg vil gerne have en like og subscriber. Og så ses vi bare til næste video. Hej hej.